Hvad så det Pellegrini her? I dag skal vi lave unboxing på Skyrim Special Edition til PS4, som jeg har næsten ude. Ja, jeg fik en song sådan 4-5 sange med, men muligt sange og spillet. Der står her nede winner of over 200 Game of Years. Jeg har vundet 202. Den har vundet. Ja, det står sådan lidt anderledes. Ja, de har vundet og spillet. Ja, de. Og inklusivt der er Drakengard og Heartfree og Dragonborn DLC'en. Så ej, det er fandme godt. Nå, skal lige hurtigt åbne den, så jeg kan se hvad der er inde i. Hours later. Ej, det er sjovt. Og det er fra sådan noget, jeg har forbestilt, så var det udkommet så i går aftes. Nej, ikke går aftes. Det er faktisk udkommet fredag kl. 1 om natten. Til tirsdag. Eller natten over tirsdag. Ja, fucking hedder det altså faktisk. Ja, lad os se hvad der er med. Indtil videre ser det sådan her ud inde i. Der er i hvert fald et kort. Kort med. What the fuck? Hvordan fuck kom det her ud for helvede? Nå, sådan her. Nej. Og jeg kommer til at lave videoer med episoder, tror jeg. Maybe. I don't know. Hvordan fuck er den egentlig mere? Sådan her. What the fuck, hvordan kan den til at se ud? What the shit out? Jo. Sådan her plakaten. Hele Skyrim, det er så der, det er sådan hele Skyrim-verden. Med, ja, forskellige lande og Winter Rome og Beldam og ja. Sultan. Parent of Skyrim. Riften og den skal jeg sgu op og hænge. Det er jeg faktisk rigtig glad for, fordi jeg har aldrig haft plakaten før. Så da jeg fandt ud af hvad det hørte med, tænkte jeg bare badass. Jeg fuck er det nu nærmere. Hvad fanden er den for noget far, man? Så what, nok er sådan her. Eller hvad? Det er sådan her. Eller what? Det kan da ikke være sådan foldet. Okay, det tager faktisk kun lang tid at folde det her for noget. Den er egentlig hovedfoldet. Okay, den er i hvert fald foldet nedad her. Og så er den foldet nedad. Her. Gider overhovedet bruge tid på det her, det tror jeg faktisk ikke. Bruge tid på for den er lortet plakat til ham. This is shit. Fuck, det er lige meget, altså. Jeg skal i hvert fald have den op, det ved jeg. Jeg vil bare godt have den foldet fucking sammen. Nej, faktisk det gider jeg bruge en god tid på. Den skal i hvert fald op. Ja, den skal i hvert fald op. Ja. Jeg ved bare ikke hvor. På en væg. Nå. Okay, det er det. Og så har jeg fået sådan, ja, det man gør. Hvad er det her? Okay, det er sådan, det er sådan noget man kan få i Elder Scrolls, det her outfit.
Jeg har det så ikke, men hvis der er nogen, der gerne vil have det, så kan I få koden. Så kan jeg skrive den til jer over privat over Messenger. I kan bare skrive ned i kommentaren, og dem, der godt vil have den. Det er sådan en kode, der er så bag her, som man kan skrive. Det kan I godt se. Nej. Ja, så får I det her outfit i det der spil der. This Elder Scrolls, altså. Til PS4, så får I det der Skyrim outfit. Jeg har så ikke spillet, men ja, hvis I har lyst, så kan I sagtens. Yes. Så skriver jeg den ned privat til jer. Så ja. Der plejer altid at være sådan nogle gange. Altså mange andre lande, så der plejer de, at den her, den kan de tage af, den her. Og så plejer der at være en ting, sådan en sky halløj på her. Men det er der så ikke her. Så yes, jeg gemmer den her. Eller jeg lægger den bare foran. Så hvis I godt vil have den, så skriv ned i beskrivelsen. Og så trækker jeg lod sådan på en måde giveaway. Men ja, giveaway næsten nok. Det er ligesom måde. Bare det outfit, hvis jeg har spillet. Men I må have det godt. I kan subscribe, like, skrive en kommentar. Eller 2 thumbs like. Husk at skrive noget i kommentar, hvis jeg skal lave noget. Yes. I må have det godt. Vi ses.